Hej. Hej, jeg hedder Søren, Og jeg hedder Ida. og vi har lavet den her lille video, så I kan få en idé om vores energi, og fordi vi er meget interesserede i at komme ned og være undervisere på Højskoleøen. Ja, og der aftalte vi med dig, Rigmor, at vi lige kunne sende en lille video, så I kan få et indtryk af os. Ja. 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 Så. Ja. Ja, og hvorfor vi gerne vil være undervisere. Hvorfor det giver mening for os, og hvad vi kan byde ind med lidt, udover hvad der står i vores CV. Ja. Og det første, der kom op i mit hoved, det var, at jeg har sådan en vision om, hvor kunne det være sejt at tage ud og fridykke og undervandsjage, og så forhåbentlig lære nogle elever at skyde nogle fisk, og så få de fisk med hjem til camp, og så sidde og så lave sådan en bål-grillaften på stranden, og have sådan en fælles middag med noget, som de selv har fanget. Det synes jeg selv er noget af det bedste i verden. Ja, og vi er jo begge to sådan meget bålmennesker, og vi samler ofte mennesker rundt om bålet, og sådan deler. Vi synger meget fra højskolesangbogen. Altså der er et eller andet ved et bål, der gør, at man samles på en anden måde. Så jeg tror, at sådan, vi vil virkelig sådan tænke meget over at bringe en energi ind på Højskoleøen, der sådan samler folk på en hyggelig måde, der ikke virker forceret. Altså, men sådan, altså, det er som om, vi er gode til at bringe det op naturligt. At altså hygge om folk, tror jeg. Vi ser meget folk. Ja. Rigtigt. Ja. Var på en grupperejse for nogle år tilbage, hvor vi var i Cuba blandt andet, og der havde vi bare en virkelig magisk rejseleder. Altså hun var mega, mega sej, og hun var så god til at samle folk og sådan få hinanden til at tænke meget positivt om hinanden, men også de oplevelser, vi skulle være i, og bare sådan, jeg tror, nogle af de øvelser, hun sådan lavede til os, kunne man, altså, ville jeg synes var mega fedt at kunne tage med videre. Ja, og ligesom også fordi det er en højskole, og det handler også for mig om fællesskab. Ja. Og derfor handler det også om at ligesom kunne samle folk, og være sådan, få folk til at hygge sig med hinanden, og se det gode i hinanden. Vi har begge to undervist lidt, men ikke så intens som det her. Nej. Og det kunne være så spændende en målgruppe. Ja. Det kunne være så fedt at arbejde med unge mennesker, som har lyst til at være der. Præcis. Og er kommet, at du ved, jeg jo, som socialpædagog, så arbejder jeg jo typisk med unge mennesker, som ikke har lyst til at være der. Fordi at deres liv er hårdt på rigtig mange fronter. Og der er målet bare at prøve at skabe en forståelse for, hvad det gode og et normalt liv er. Men jeg glæder mig rigtig meget til at komme til at være med unge mennesker, som har lyst til at være der, som har energi, som er med på at lege og lave kreative ting, og male og danse og synge med et lejrbål og fyre den af. Vi danser meget. Det er meget vigtigt at danse i bare fødder. Ja, vi går med bare fødder så tit vi kan. Ja. Og spille noget bold i vandet og ud på noget båd og altså sådan. Ja. Jeg tror bare at vi sådan lave meget noget pissegod mad. Ja. Vi skal lave så meget god mad. Sangaftener. Og sangaftener. Ja. Ja. Vi har mange idéer. Og vi er virkelig nogle ja-hats-typer. Så sådan, ja. Det er vi bare. Og sådan, og, ja. Vi har noget energi, og vi vil gerne ud og sådan lave noget med nogle dejlige unge mennesker, der bare har deres fede sabbatår. Altså, vi elskede det jo selv. Ja, det er det. Det kunne være en gave at få lov til at hoppe ind i det. Ja, det er nemlig det. Ja, præcis. Og være med til at give dem. Altså, gøre det pissefedt. Altså, mega fedt. Pissefedt. Ja. Det kunne være så nice. Ja. Så ja. Ja. Det er
Det var the short and, ikke så kort, men the sweet version af dig og mig. Lidt om os, Ja, i hvert fald. Vi håber mega meget at høre fra jer. Ja. Hej.